det, jeg tænker først på. Det er mere en tradition, som vi har første søndag advent hele familien. Jeg kunne desværre ikke deltage i år, fordi vi spillede kamp. Men det er, hvor vi mødes hjemme med mine bedsteforældre, hvor min morfar, han pynter hele huset op, både inde og ude på med jeg tror, det er 15.000 pærer og flere hundrede nisser. Et af de huse der går fuldstændig amok. Så det er egentlig, hvor familien samles og er sammen der. Og det er en rigtig, rigtig god tradition. Så er der selvfølgelig også min far og min lillebror, som altid napper mandlen foran mig. Lige meget, hvor meget ris eller mange jeg tyrer i den skål der. Så ja.